Du skal bare tage ostebobs ned fra bageren i Faxe Ladeplads. Det er de bedste ostebobs i hele Sydsjælland, det kan jeg godt sige. Det smager som om det kun er ren ost. Jeg tror faktisk nærmest kun til ren ost. Jeg tror simpelthen, hun bager dem af lillebror ostestænger, hvis jeg skal være ærlig. Jeg elsker dem. Det er så, de smelter ned. Og jeg tror faktisk... Ja, så siger vi velkommen til VM-ABC'en med Jan og Karsten. Velkommen indenfor til hygge og lidt fodboldhalløj. Og så vil jeg sige, værsgo til dig, Jan, også, og sige velkommen. Ja, vi skal lave fodbold-ABC, hvor vi... Bare køre igennem hele alfabetet. Simpelthen som en stor Audi. Ja, så kører vi ned igennem fodboldalfabetet med A til E til E til Z. Og så tror jeg lige, at jeg hæver flaget, så det ikke er på halen. Det er ikke min mormors dødsdag. Nej, det er det ikke. Det er VM i fodbold. Og så skal vi se første ord. Hvad er det, Jan? Ja, første bogstav, det er A. Det er A som i abe, eller al, eller... Eller A som i en... I afmagt. A som i afmagt. Rigtig gerne, det kan man også sige, ja. Afmagt, en svær følelse. Men vi skal kigge lidt på, hvad er dagens ord i forbindelse med bogstav A. Det kommer her. Angriber. Det var angriber. Spændende ord, A som i angriber, kan man sige. Og så ved jeg ikke, Jan, om du har fundet et klip. I forbindelse med angriber. Så dykker jeg lige ned i min samling. Ja. Jan har en kæmpe stor samling af... Er ikke rigtigt, Jan? Alt, hvad der har med fodbold, der gør, eller hvad den her det er. Jeg er optaget nærmest alt, der har været i fjernsyn. Ja, det er ganske imponerende. Altså, hver en kamp. Og så er jeg spændt på, hvad du har taget med til os i dag, Jan. Det er et bitte klip med Preben Melkær. Preben Melkær med samme. Hvad for? Jeg forstår du ikke. Vil du have smøg? Nej, tak. Det vil du ikke? Nej, det vil jeg ikke. Inden vi gik ind i studiet her, jeg tror ikke, jeg sladrer for meget ved at sige, at der slukker du lige en. Ja, det er rigtigt. Og det var ikke den første, du har røget, mens vi var sammen? Nej. Nej, jeg ryger 15-20 cigaretter om dagen. Mm. Og det har jeg gjort, siden jeg startede. Hvordan kan det forenes med den kondition, der kræves af en topsportsmand? Ja, jeg tror ikke, det er så slemt, fordi vi er i så hård træning. Vi træner hver dag. Og to gange, og vi træner hårdt. Det er man vant til. Jeg har i hvert fald ingen problemer med det endnu. Jeg ved ikke, når man... Jeg er jo stadig ung, jo. Ja, det er det. 27. Jeg ved ikke, når vi kommer lidt længere frem, hvordan det føles. Men indtil nu har jeg ikke haft nogen problemer. Mm. Så du vil tillade dig at tage en smøg indimellem og 20 om dagen, hvis det passer dig? Det gør jeg, ja. Ej, han er en gavtiv, altså. Han gør, hvad der passer. Jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er snu som en rev. Okay, eller hvad man siger, altså. Hvad er din kommentar til klippet her, Jan? Jeg synes, han er rimelig sej. Det må du sgu nok sige. Hold da kæft, det var 15 smøger om dagen. Det var det samme som min kære svoger, han røg om dagen. Som desværre gik bort sidste år. Efter alt for mange smøger. Så, ja. Okay, men sådan kan det selvfølgelig gå. Vel. Også et rungende farvel fra Jan. Og så kommer der en vejrudsigt.